En forandringsproces, den vil typisk være noget ledelsen ønsker, og noget som ledelsen har fået til at give mening, og som så skal igennem resten af organisationen. Og det kan være ret komplekst. Det Evolving gør, det er at gå ind og støtte op omkring forandringsprocessen hele vejen igennem organisationen, så den modstand, den eventuelt måtte møde, de konflikter, der eventuelt måtte opstå, bliver håndteret lige præcis, når de opstår, og der, hvor de opstår i organisationen. Det er faktisk sådan, at op mod 70% af alle forandringsprocesser ikke bliver den succes, som de var tiltænkt. Og hvis man graver lidt i, hvad det er, der er årsagen til det, så viser det sig ofte, at det er mangelfuld håndtering af menneskedimensionen. Det vil sige mangelfuld håndtering af den modstand og de konflikter, som mellemlederne og medarbejderne sidder med igennem den her proces. Evolving går ind og identificerer, hvor det er, udfordringerne er, og håndterer dem lige præcis der, hvor de opstår, når de opstår. Evolving går ind og støtter forandringsprocessen ved at coache enkelte ledere eller medarbejdere eller teams, for på den måde at få dem til at ville forandringen, til at finde deres motivation for den adfærdsforandring, som ledelsen forventer af dem. Typisk så vil en proces forløbe sådan, at der indledningsvis er et møde med ledelsen, hvor vi diskuterer, hvad er det for en forandring, virksomheden står overfor, hvor ser ledelsen, at forandringen er i processen, og hvilke udfordringer oplever ledelsen, at der er. Efterfølgende vil jeg gå ud og tage en dialog med de ledere og medarbejdere, som er involveret i denne her forandringsproces, og finde ud af, hvordan ser det ud fra deres stol. Og det, der jo ofte viser sig, det er, at lederne og medarbejderne ser situationen fuldstændig vidt forskelligt. Og det i sig selv er en konflikt, og den skal håndteres. Og det vil jeg så gennem coaching gå ind og håndtere i organisationen, der hvor det er nødvendigt. Så gennem afdækning af, hvor er vi henne, hvad er udfordringerne, kan jeg gå ind og støtte den enkelte leder eller medarbejder, eller det enkelte team med coaching, for at hjælpe forandringsprocessen tilbage på sporet. Helt ideelt vil jeg jo selvfølgelig blive involveret allerede i planlægningsfasen af den forandringsproces, der nu skal sættes i gang i virksomheden, så udfordringerne, modstanden og konflikterne slet ikke opstår. Men det er jo i den perfekte verden. Ledelsen kan gøre rigtig meget selv. Ledelsen kan kommunikere og skabe den brændende platform for, at denne her forandring er nødvendig. Men når vi taler om forandringsprocesser, så taler vi om mennesker, der skal finde en motivation for at ville ændre adfærd. Og det er ret komplekst og vanskeligt. Og det kan også være meget svært at nå ind til for det enkelte menneske, det der gør, at de vil den her forandring. Og en ledelse kan ikke altid gå ind og få medarbejderne i denne her dialog, fordi den kan blive meget personlig. Og det er nødvendigt for ledelsen at forstå, at der skal være plads til at have den her dialog, for ellers så kommer forandringen ikke til at ske. Og der vil det være relevant at bringe en coach ind til at facilitere den dialog, så medarbejderne får det rum, de har brug for at få denne her adfærdsændring igennem. Så min rolle er at møde den enkelte leder eller medarbejder eller team i deres udfordringer og håndtere det sammen med dem. Ikke noget med at pile tilbage til ledelsen og fortælle dem, hvad der er blevet sagt. Det er slet ikke det. Men simpelthen håndtere det lige præcis der på stedet, hvor udfordringen den er.